Hej, jeg hedder Ingeborg. Og jeg hedder Mia. Og vi har lavet den her Blog-agtige ting, hvor vi finder dagens hot og dagens not, og så dagens mave. Ja. Og dagens mave, det kommer jeg mere ind på, hvad det er. Piger, glæder jeg. Ja. Og dagens hot, det går til noget, som vi har meget kært af. Hot. Det er, vi har faktisk lige siddet og spist en. Hot. Men det går til Ben & Jerry's fish food her. Den smager bare super godt. Dagens hot. Og den er købt i Superbrusen. Superbrusen i Hørning. Ja. 54 kroner, ja. Altså net. Men det smager godt. Det smager sgu godt alligevel. Det var min far, der gav. Ja. Det var dagens hot. Og den var faktisk kold, men den er hot alligevel. Ja, nå. Ej, okay, det var ikke så sjovt. Nej. Dagens not, der har vi faktisk et større taleemne. Fordi vi så noget her den anden dag, som... Det var bare noget. Ja, og der var bare ved at dø og grine af det. Vi så det faktisk i dag. Jeg så det. Ja, det er lidt sådan, det så. Ja. Det er simpelthen det, at der er simpelthen nogen, der ikke kan få nok opmærksomhed. Så skal vi lige høre et lille klip. Ja. Ja. Det har vi dagens. Altså, Tommy fra Paradise, der har lavet sang. Det lyder bare ikke godt. Hun får jo Amalie til at lyde god. Det er slemt. Ja, det var simpelthen ikke så godt. Nej. Nej. De kan jo bare ikke få nok opmærksomhed. Det er da helt forfærdeligt. Ja. Det var dagens blog. Og her til sidst vil vi kåre dagens mave. Strengemave. Dagens strengemave. Hvis vi nu laver det i morgen. Nå, det er rigtigt. Strengemave. Det er fremme. Og vi har valgt ikke at sige nogle navne, fordi nu har vi ikke lige snakket med den her. Pinligt. Ja, for det er ikke lige så godt. Anmeld os. Ja, det er rigtigt. Men det er det her billede. Vises til slut. Okay. Ja, vi sætter det lige ind. Peace. Ses næste. Nej, men så skal vi lige sige det der. Ej, det er simpelthen pinligt. Ja, det er rigtigt. Det siger vi ikke. Hej. Hvor sluk der.